Allez, mon feu, mon feu. Så kommer det.
it. Hay que buscar las cosas que hubo. So, ten man. You thought you were better for lunch and place, huh? Yeah. I forgot that. Så den store dag er kommet nu, hvor vi skal have motorcyklen startet op. Og det er i dag, der er det lige nøjagtigt 13 måneder og 16 dage siden, vi har afmonteret den første skrue. Nøjagtigt samme sted, som den står lige nu. Det har ikke været helt uden frustrationer og hovedbrud og søvnløse nætter, men alt i alt så er det kommet til et godt resultat nu. Vi har selvfølgelig sikret, at der er gnist på, og der er olie på, der er olietryk, bom på batteriet. Så der burde ikke have gået noget galt. Så lad os prøve at få startet op.